Oh boy, tjek de snacks ud. Det er crazy, fat og crispy. Jeg tror, du har fat i den gale chipspose, homie. Tjek det ud, MC Jørgen er i huset. Bip, Bob og Lula, det er fedt at være kendt som ham, der laver snacks med kun 5%. Så ryst jeres poser, der er flere af en slags. Vi har kottefedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, vi har kottefedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, vi har kottefedtet ned, mens smagen holder max. Lamme ding, skal din date gøres villig, så fyr op under tøsen med lidt trækorn og chili. Hvis du følger onkel Jørgen, stiger stemningen straks. Vi har kottefedtet ned, men smagen holder max. Minimal snacks, vi har kottefedtet ned, men smagen holder max. Minimal snacks, vi har kottefedtet ned, men smagen holder max. Awap, babalu, det er den minimale style. Vi rocker huset lige fra KBH til Vejle. Hvis du stikker mig dit nummer, skal du få det på en fax. Vi har kottefedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, vi har kottefedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, vi har kottefedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, vi har kottefedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, vi har kottefedtet ned, mens smagen holder max.